Hej og velkommen til endnu et afsnit af Danske Guitarister. Mit navn er stadigvæk Martin Kleier, og i dag i den grå sofa har jeg besøg af ingen ringer end Kim Sagild. Tak fordi jeg må komme. Ja, og der overhalede du mig lige, fordi velkommen til, og tak fordi du ville komme. Det sætter jeg enormt meget pris på, at du og de mange andre, der både har været her og skal komme, gider at bruge nogle timer på det her. Jamen alt for gitaren. You said it. Det er smukt. Perfekt. Ja. Jamen, så synes jeg bare, at vi skal lukke op med åbningsspørgsmålet, som jo lyder. Hvorfor begyndte du at spille guitar? Jeg begyndte at spille guitar, fordi jamen, altså, helt tilbage, så har det nok noget at gøre med, at min mor var amerikaner. Jeg er så halvt amerikaner, sådan biologisk set, men kulturelt er jeg også sådan, til dels amerikaner, fordi jeg har boet i USA som barn i slutningen af 50'erne og begyndelsen af 60'erne. Jeg er fra 52, så jeg er næsten 68 år gammel. Men det, der måske satte mig rigtig i gang, det var, da jeg var 13 år, og jeg var inde og se American Folk Blues Festival. Mm. Og der så jeg Buddy Guy, og det var i 65, og han spillede med gitaren på ryggen. Jeg skal lige stille min kaffe ned. Nu bliver det godt. han spillede med gitaren på ryggen og med tænderne. Ja. Og om bagved og kastede rundt med den, og var helt vildt fed. Og det var sådan det mest vilde, jeg har set på guitar nogensinde. Ja. Så kom Hendrix, han gjorde det samme, for han har lært det af Buddy Guy. og apropos Hendrix, så du har en plakat med Hendrix, hvor der står Copenhagen, Denmark, 3. september, der var jeg. Jeg var der. 3 timer i kvarter spillede han, og jeg var 18 år. Og han døde 10 dage senere. Ja. Men til den American Folk Blues Festival, det var nogle tyske arrangører, der sendte 10 bluesartister til Europa på turné, og så havde de 3 numre hver. Ja. Og Buddy Guy var i backinggruppen, for nogle af dem de havde brug for et band, og der var Freddie Below på trommer og en bassist, som jeg ikke lige kan huske. Men det var Junior Wells' rytmegruppe, og Junior Wells den mundharpespiller, som er legendarisk, super fed. Men så han var, Buddy Guy var den moderne guitarist, den unge, ikke? Men i den anden ende, der var der så Big Joe Williams, som kom ind med en pind. Han var en pind. og han spillede på nistrengen guitar og sådan noget. Altså, det var meget specielt. Ja. Men der var en tredje, og det var John Lee Hooker. Ja. Og John Lee Hooker og Buddy Guy, det gjorde bare uslet et indtryk på mig. Så jeg begyndte at, så småt at spille. Året efter lånte jeg en guitar af en, der var på ferie i 14 dage. Og så skulle jeg lige igennem en masse stofproblemer fra jeg var 15 til jeg var 17-18 år. Okay. Men da jeg var færdig med det, fordi det gik sgu for langsomt det hele, kunne jeg mærke på mit spil og sådan noget. Der begyndte jeg at øve mig. Ja. Men det var mine 2 første, og så Hendrix. Super vigtig inspirationskilde. Men jeg har også andre på akustisk guitar, der er jeg meget glad for. Den brasilianske bossa nova guitar. Jeg er meget glad for Jeff Beck, som jeg mener er en af de mest personlige, nulevende guitarister, der findes. Og så kan jeg godt lide sådan en West Coast, Larry Carlton, sådan en, der spiller super melodisk og har styr på sine jazzstandards, men spiller melodisk. Ja. Det synes jeg er fint. Cool. Så der er mange guitarister, jeg er inspireret af. Men også inspireret af dem, jeg spillede sammen med, fordi jeg kendte Claus og Mikkel Nordsø. Mikkel Nordsø er den anden dansk guitarist, og senere hen havde vi bandet Bukiyamas sammen. Men han begyndte at spille før mig, selvom han var 4 år yngre. Og hans storebror var min ven, min rigtige barndomsven. Og senere hen blev min mor gift med deres far. Ja. Så han blev en slags stefar for mig, kan man sige. Han var også vores inspirationskilde. Det miljø, hvor Kasper Winding og Sven Salomonsen og Bo Stief og alle sådan nogle var. Ben Bishakov, jazzpianist. Ja. Jens Hack, ham der har spillet på mange gasoline-ting osv. Nå. Men så der var et miljø, der også kunne understøtte lysten til at spille. Og vores forældre sagde, vi skal bare spille. Det er fedt. Og de var, min mor var skuespiller, og min stedfar der, han var den stedfar, han var kunstmaler. Men min mors mand før det var faktisk Niels Jørgen Steen, som var jazzpianist. Nå, okay. Og han tog mig ind og se Ray Charles i 64, da jeg var 12 år. Og han fik 2 børn med min mor, som du måske kender. Paprika Sten og Nikolaj Sten, som er mine søskende. Ja. Ja. Så jeg levede et kunstnerisk miljø. Ja. Det er mere for at fortælle, at jeg levede et kunstnerisk miljø, hvor man ikke så skævt til, at man gerne vil være kunstner, gerne vil være musiker eller skuespiller. Det så vores forældre ikke skævt til. De sagde bare, hvis I vil, så skal I øve jer. Ja. I skal blive dygtige. Ja.
Og det har måske været min udfordring hele mit liv, at jeg er ikke så skide disciplineret. Nej, okay. Så det gør noget. Men det er alligevel blevet til 50 år, for jeg har faktisk 50 års jubilæum i år. Det har du nemlig. Som musikudøvende menneske. Ja. Første gang, jeg fik penge for at spille, det var nok i 69, men jeg leder som om det i år. Jeg har altid lyder så fint fra 70 til 20, ikke? Jo, ja. Godt i rundetallet. Ja, netop. Og i den sammenhæng, der udgiver jeg faktisk en plade, der har navnet. Det er den her. Den er ikke udkommet endnu, men den udkommer engang i marts og april. Den hedder Forhåbningsholms Allé 27. Og det var der, hvor vi blev musikere. Okay. Det var der, hvor Mikkel Nordsø og jeg og Claus Nordsø blev musikere, og Paprika blev skuespiller osv. Det var et kunstnermiljø. Det var sådan en slags kollektiv. Cool. Og derfor så opkaldt min nye plade efter det, fordi musikken er meget inspireret af det, vi lavede dengang. Ja. Og det var sådan noget lidt bossa nova-agtigt, men med blues-fanisering. Mm. Når vi spillede solo, så var det sådan lidt blueset, men stadigvæk bossa, ja, hvis man kan sige det. Og det er jo det, der kendetegner mig måske, det er, at jeg er jeg er inspireret af bossa nova og af rock og af blues og af fusionsguitar. Mm-hmm. Alle de fire, tror jeg, det er de fire vigtigste stilarter. Men jeg er ikke bluesguitarist. Nej. Jeg er ikke bossa-guitarist. Jeg er ikke rockguitarist og jeg er ikke fusionsguitarist. Nej. Fordi jeg er ikke sådan en ekvilibristisk type, der satser alt på at kunne spille det hele på mit instrument. Jeg er nemlig også en, der producerer og, ja, og laver, organiserer forskellige projekttyper for andre musikere. Og jeg har tit været kapelmester for folk, fordi altså, den evne havde jeg, altså, at kunne sætte noget sammen, så det virkede. Ja. Og styre et orkester, og så videre. Ja, arrangementsmæssigt. Ja. Og derfor har jeg også været producer i mange år. Det har været siden slutningen af 70'erne. Og så har jeg komponeret musik for alle mulige teatre og film i 70'erne, 80'erne og 90'erne, tv. Og så har jeg været højskolelærer i nogle år i 90'erne og produktionsskolelærer i de sidste 12-13 år og blevet pensionist her for et år siden. Hvilket betyder, at jeg er freelance igen. Ja, tak. Og det nyder jeg, ja, og jeg har rigtig meget at lave. Altså alle de CD'er her, de relaterer til, at jeg nu føler mig fri som musiker igen, ja, kan man sige. Ja. Ja. Og det er forskellige ting, jeg laver der. Ja. Så ja. Men det var et langt svar på et simpelt spørgsmål. Nå, det synes jeg ikke, fordi nu har vi jo faktisk sådan automatisk bevæget os over i karrierepinden på programmet, ja, deroppe. Ja, ja. Så det synes jeg er interessant. Ja. Og jeg tænker, altså, nu siger du har produceret en masse forskellige ting. Er der sådan nogle, er der et eller andet, du kan hive frem, som du tænker, den har folk måske hørt før eller kender? Eller, altså vil du have den, der er kendt, eller vil du have det, som jeg synes er godt? Jeg tror faktisk, jeg vil have begge dele. Okay. Nå, altså det, jeg tror, jeg er mest kendt for, det er mit samarbejde med Nana. Nana Lytters. Ikke? Og derigennem også Afrikasinklen, den der, ja, støtteprojekt. Fordi det var jeg med til at skabe. Jeg fik ideen sammen med Jesper Bay fra Genlyd. Mm-hmm. Fordi vi havde hørt de amerikanske We Are The Love. Ja. And We Are The World. Ikke? Ja, ja. Og den engelske også. Der var også en engelsk udgave. Og så ville vi lave den danske. Så det er alle støttesangers moder, kan man, ja, sige. Og der var jeg styrmand på hele projektet. Jeg var den eneste, der var med fra planlægning til afslutning i alle faser. Så derfor har jeg sat mit mærke på det, og det er jeg stolt af. Ja, og vi har indtjent millioner til Røde Kors, ja, ja, og det var jo til, fordi der ingen træer var. De tørrede væk i Etiopien, ja, så for at hjælpe dem, så gjorde vi det. Og det kan jeg meget godt lide, at man som kunstner eller musiker kan gennem sin musik kan noget andet end bare at underholde. Mm-hmm. Men også at skabe mening med det, man laver på nogle andre niveauer end bare underholdning. Ja. Der er nogen, der siger, at kunst det også er lige præcis det, ud over at underholde, at man også skaber noget, der vil og kan noget andet. Ja. Så på en måde var det. Men ellers så har jeg været meget glad for at arbejde med Kasper Winding. Jeg har lavet 3-4-5 plader med ham. Mm-hmm. Vi havde et projekt, der hed Kick. I hans navn, og så Kick. Og så har jeg arbejdet med Ditas Leader, en sang, der hedder Dig og Mig, den plade. Den har jeg produceret, den som alle mulige har lavet. Ja. Og originalen er jeg stadigvæk glad for, ja, at høre. Altså, den er stadigvæk skidegod, den synes jeg. Den er simpelthen en fantastisk, ja, ord. Altså. Ja, og det synes jeg er god produktion. Ja. Så har jeg produceret Mona Larsen og Moon Jam og Thomas Helmig, to første plader. Og jeg er den eneste ud over Thomas Helmig, der har produceret Thomas Helmig. Fordi jeg var hans lærermester, siger han til mig. Og vi bor i nærheden af hinanden, og vi ses faktisk af og til. Ja. Og han har nogle gange sagt, at jeg er hans lærermester. Han er selvfølgelig selv sin egen lærermester, for han er så skide skrab.
til det hele. Han er fandme en fin fyr. Men bare det, han siger det, det gør jo en stolt. Det gør det absolut. Jeg synes, noget af det, jeg har lavet med ham, det er jeg rigtig glad for. Ja. Så har jeg lavet Dyren i Hakkebakkeskoven, som er sådan et stort projekt, ja, hvor C.V. Jørgensen og Nanne og Poul Dissing og Kim Sjøgren, Lone Kellermann, Anne Dorte Michelsen, C.V. Jørgensen nævnte jeg ham, alle mulige er med som de forskellige dyr. Ja. Og det var helt fantastisk, og den har haft stor indflydelse, fordi den bliver stadigvæk solgt i tusindvis hvert år. Ja. Så det er lidt sjovt at have med det, til det. Så har jeg lavet sådan nogle store kulturelle projekter. Men det kan vi måske komme ind på. Men det, og så har jeg spillet med forskellige orkestre. Bugiyamas, især 70'erne, som er min læreplads. Ja. Fordi Aske Bentzon og Kasper, de kom med nogle numre, som var svære. Så man skulle simpelthen øve sig for at kunne det. Ja. Og noget af min musik her, den minder ret meget om det. Okay. Ja. Cool. Har du så også, har du haft en, udøvende rolle i noget af alt det, du har produceret? Altså, spiller du på noget af det? Jeg spiller på meget af det. Spiller på meget af det? Ja, 3/4 af det. Men jeg har okay. også lavet mange plader, hvor jeg ikke spiller. Ja. Men mange af de ting, jeg har nævnt, der spiller jeg ja. På. Ikke? Og når du siger spiller, så er det guitar. Så er det guitar. Ja. Men jeg spiller også bas. På mine egne ting, der spiller jeg selv bas. Bortset fra den her, som er nummer 2, jeg har lavet, hvor det er optaget sådan, ligesom vi gjorde i 70'erne, altså ingen clicktrack, ingen computer overhovedet. Jo, båndoptageren er computer, ja. Men vi bruger ikke nogen ting, der relaterer til computer, ud over som båndoptager. Nej. Og så stillede vi os alle sammen op med kontrabas og trommer og violiser, og så spillede jeg akustisk guitar, den der og en af de andre, og en kvinde, en skøn kvinde, der spillede percussion, og så indspillede vi numrene live. Cool. Så reparerede jeg lidt på min egen ting bagefter, for det er svært at være både producer og sanger og guitarist. Ja. Ja. På indspilling, så der var nogle af de ting, jeg selv havde lavet på indspillinger, så jeg var jo nødt til at gå ind og lige rette lidt i. Ja. Men ellers så er det meget sådan 100%, og hvorfor snakker jeg om det? Jo, det, jamen, det er fordi, det faktisk er interessant, fordi man jo, jamen i dag med en computer, du behøver jo i princippet ikke at kunne spille en tone på noget som helst instrument. Nej. Du skal... Ja. Du kan lave det hele. Ja, og nogen er skide gode til det. Absolut, og det er fordi, at jeg på nogen måde vil nedgøre den slags musik, fordi det er slet ikke det, det handler om. Jeg konstaterer bare, at det kan lade sig gøre. Ja. Men det kan også lade sig gøre, at man mødes 5 mand i et lokal og stiller en mikrofon op. Ja, ja. Sådan lidt firkantet sagt. Ja, nemlig. Ja. Og jeg vil sige omkring det der, altså det er helt fantastisk at se, hvordan verden byder på ting, der er lavet med computer. Fordi du kan lade dig, hvad skal man sige, overrumple af computerens mangfoldighed, alt det den kan, ja. Og så kan du lave noget værre lort. Ja. Og så er der nogen, der bare har en intuitiv fornemmelse for dig og laver noget, der er skide godt. Ja. Og der er nogen, der bruger det som jeg. Jeg bruger computer til sådan en mellemting. Altså jeg laver så mange live ting på mine plader som muligt, men det kan godt være, at jeg starter med at lave et tromme groove, der lige skal holde sammen på det. Og så laver jeg måske rigtig trommer ovenpå, og så fjerner jeg groovet. Ja, ja. Men så har jeg brugt den sådan indirekte. Ja. Og nogle gange, så synes jeg, groovet er federe af maskinen, og andre gange synes jeg, det er federe live, eller hvis jeg får en trommeslager ind. Så jeg har ingen problemer med computer. Nej. For mig der er det bare et værktøj på linje med en guitar eller en pedal. Og i den anden ende, der har vi så nogen som John Lee Hooker, som ikke engang kan finde ud af at spille en 12-takters blues. Men det er ligegyldigt, fordi når han åbner kæften og spiller på sin guitar, så er det verdensklasse. Ja. Det er simpelthen fantastisk, hvad den mand og Muddy Waters, sådan nogen, ikke? Ja. Altså, det er jo selvfølgelig, fordi de har en fantastisk stemme. Jo. Altså, deres stemmer er jo fra Ur-Afrika, kan man sige, ikke? Altså, Deep South. De kommer jo begge to fra Clarksdale eller Tupelo, jeg kan ikke lige huske det. To byer, der ligger højt oppe i Mississippi, lige syd for Memphis, faktisk. Okay. Men, så det er den anden ende af den musik, jeg elsker. Inden for det rytmiske. Men så har jeg også sådan noget, jeg er vild med som Stravinsky, som jo på mange måder er faderen til al filmmusik. Det her med at lave sådan nogle, altså suspens, det vil sige, man laver ting, man ikke forventer, ørerne ikke forventer. Ja. Det er ikke noget, der er lækkert sådan. Altså ligesom, når man spiller en majharmoni, så ved man, at så skal den der komme bagefter. Den. Altså vi har sådan nogle altså, kirketonearter, og alle de harmonier, der følger med, der ved man, at der er noget, der lige lækker. Skal helst have forløsningen på et eller andet og det er også en faldgruppe, fordi nogen, der bruger det, de kommer til at bruge det kedeligt, fordi de har hørt så mange gange før. Andre kan bruge det, og så lyder det, som om det er originalt og første gang, og det er det ikke, når det er kirketonart musik, altså, eller harmonisering. Men Stravinsky, han går imod alt, og dog bruger han folkemelodier som sit udgangspunkt. Ham var jeg vild med, fordi min mor var ansat på Det Kongelige Teater, da hun var ung i 50'erne, og jeg var tit med inde på teatret, og
fik lov at se prøverne på noget, der hed Petrushka, som er en af hans balletter fra 1909-10 stykker. Og det er jeg stadigvæk helt vild med. Ja. Så ja, Mozart, Bach, ja, alle hans cembalo-ting, jeg elsker det. Men det er via min barndom og min, ja, mors tilknytning til Det Kongelige Teater. Så når hun havde pause eller var arbejdet, og så kom Poul Reumert nogle gange, han var meget glad for min mor. Måske lige over i de lumre, jeg ved det ikke. Men han passede på mig nogle gange. Så fik jeg vandkringle og rød sodavand nede i kantinen og sådan noget. Så jeg har nogle sjove oplevelser fra Det Kongelige. Ja. Og så har jeg selv fået lov til i 1980 at skrive musik til et teaterstykke. Så der genså jeg teateret efter 30 år eller sådan noget. Okay. Ikke? Altså, for jeg var der som barn fra 3 til 6 år, og så lavede det her musik, da jeg var 28 eller sådan noget. Så det var ret spændende. Ja. Ja, med, og det var med Gita Nørby og... Og Per Olof Enquist havde skrevet det, som en meget berømt svensk dramatiker. Mm-hmm. Så jeg har også arbejdet meget med teater. Jytte, ja, Appelstrøm, ja, og Bellevue Teater i København har skrevet musicals til sammen med Thomas Helmi for eksempel, mm-hmm, og Kasper Winding. Ja. Og der har jeg også arbejdet meget sammen med Sanne Salomonsen. Så ja, det er jo sådan for at nævne nogle af de navne og min baggrund. Ja. Jamen, ud at være mand, kan man jo nærmest sige, at du har været indover. Nej, fordi i... de sidste 30 år har jeg faktisk ikke haft, altså der har jeg ikke lavet noget, som har haft sådan gennemslagskraft. Der har jeg lavet alt muligt andet. Jeg har spillet små klubber i Jylland, for jeg bor i Aarhus. Ja. Jeg spillede med en, der hed Ivan Sand, som er Danmarks svar på Neil Young. Okay, fedt. Og så bassisten fra TV2, der hedder Geo Olsen. Ja. Og så en trommeslager, der Per Kolding. Vi har spillet Jylland tyndt. Ja. Og Fyn også. Ja. For ikke for særlig mange penge, men fordi vi elskede musik der. Ja. Det var hele 60'er-repertoiret, altså fra Kings over Beatles til Stones, ja, Bob Dylan, Beach Boys, alle de der, og så de bedste numre. Ja. Og det var en fed skole. Jeg havde aldrig prøvet at spille cover versions, før jeg begyndte at spille med dem, og der var jeg omkring 40. Ja, okay. Så det er sådan 25-30 år siden, ikke? Det lærte jeg utrolig meget af. Ja. Og så længe jeg kan lære noget, så er jeg ikke så interesseret i penge, hvis jeg skal sige det sådan groft skåret ud. Ja. Hvis jeg kan lære noget, så betyder det ikke noget, om der er vildt mange penge i det, eller om ingen. Mm-hmm. Ja. Yep. Cool. Du har jo også, nu har vi faktisk været lidt inden omkring, ja, dit lille udvalg, der, ja, står herovre i den gode, ja, sofa. Ja, det er salgsafdelingen. Ja, det er. Mobile pay. Nå, ja. Det er vi. Ja, ja. Men i hvert fald kunne det være interessant, hvis du kunne trække noget frem fra, ja, en enkelt eller to, eller, ja, eller dem alle sammen, hvis, ja, du vil. Ja, jeg kan gøre det ganske kort. De tre her. Det er, efter jeg er fyldt 60, så har jeg besluttet mig for, at jeg vil lave noget, der er svært, som jeg ikke kunne i forvejen. Ja. Nemlig at udgive plader i eget navn. Og jeg er ikke helt fantastisk sanger, men jeg kan forvalte det, jeg har, ja, mere eller mindre. Fordi jeg har jo prøvet at arbejde med mange mennesker, så jeg ved godt, hvilke værktøjer man skal bruge, når nogen har svært ved noget. Jeg ved godt, hvordan man snyder og laver noget, der er federe, end folk tror, de er osv. Det, ja, ved jeg godt, hvordan man gør. Ja. Så det har jeg brugt på mig selv. Og den her, det er fordi den hedder Gå, og det er fordi jeg går Caminoen hvert år. Ja. Så jeg tager ud og holder foredrag om Caminoen, og så har jeg den her med, som er sådan en slags opsamling af alle de tre. Alle de numre, der er på den her, de er lavet på Caminoen. Skrevet på Caminoen, så, ja, får jeg idéerne til tekster og melodier og tager hjem i mit studie i Aarhus og indspiller. Den er lavet på samme måde som dem her, nemlig at jeg laver så meget som muligt selv, og tager kun de mennesker ind, jeg har strengt behov for. Ellers prøver jeg at lave det hele selv. Ja. Den her, den er lidt ujævn, hvis jeg må være så kritisk over for mig selv. Jo, for den er lavet over 8 år. Okay. Mens den her, den er lavet på 2. Og det er sådan med 4 timer her. Jeg har et studie, som også er booket af andre. Og det, ja, vil sige, at jeg kan ikke komme i studiet hver dag. Så, okay, det er ikke sådan en 10-6 hver dag i 30 dage. Det er fordelt over. Den her er lidt speciel, for den er lavet med helt orkester, som jeg var inde på før. Og indspillet, som man gjorde i 70'erne. Med også sådan lidt jazzet i det, men det er meget bossa. De to andre plader, de ligner sådan set hinanden. Jeg synes bare, jeg er blevet bedre her til det, som jeg nu gerne vil. Ja. Den sidste her, det er en lille trio med en vidunderlig sangerinde, og så min tekniker, som spiller akustisk guitar. Det gør vi begge to. Ja. Og det er bare kærlighed til amerikansk musik. Det er Ray Charles, Aretha Franklin, Bill Withers, Marvin Gaye, Armstrong, Ella Fitzgerald. Det er sådan jazz, blues og soul, som der står på den. Cool. Og vi har mange jobs for øjeblikket. Ja. Vi skal spille på nogle små festivaler her til sommer, og festugen og jazzugen i Aarhus, ja, og så videre. Okay. Så det er det. Ja. Ja. Den er ikke udkommet nu, den udkommer om halvanden måneds tid. Ja. Den der, det er sådan en, det er bare en billig produktion. Det er virkelig bare et luksus visitkort med lyd på. Okay. Fordi det er uden for alle numre.
Ja. Altså, der er ikke noget NCB, jeg har ikke meldt det til en skid. Jeg har bare gjort noget ud af at lave et fint cover, med et fint billede af os tre bagpå, og så et design. Men ellers, vi må jo godt spille de numre. Det er bare et visitkort med lyd på, som der er gjort lidt mere ud af. Ja, end bare et lille stykke. Ja, det er bare, den forærer jeg væk. Ja. Så den kan indgå i din konkurrence, hvis du har lyst til det. Jamen, vi snakkede faktisk om, at vi skulle lave en lille konkurrence, så det gør vi lige nu. Det kan ikke blive mere simpelt, fordi det, man skal gøre, det er, at man skal skrive en eller anden kommentar til den her video, hernede, et eller andet sted. Og så på et eller andet givet tidspunkt, som ingen ved, hvornår er, men det finder vi ud af, så lodtrækker jeg en eller anden tilfældig af de her kommentarer, og vedkommende kan så vinde et album. Og man må faktisk, vi er i det storsindede hjørne i dag. Man må vælge to. Man må simpelthen vælge to. Ja. Og før var det en, men nu er det to. Ja, men jeg anbefaler de to her. Eller den her, der er en opsamling af alle tre. Ja. Det kunne det også være. Men det kan personen jo selv finde ud af. Det kan personen selv finde ud af. Det kan være, at vi lige smider et par billeder ind af albumsene, så man kan studere dem lidt nærmere. Det gør du. De står lidt langt væk lige nu, det er jeg klar over. Men det fikser vi på en eller anden fasong. Men det du siger, det er, at man kan vælge to. Ja. Og de bliver selvfølgelig signeret af manden ham selv, fordi det skal være i orden. Og så, så får man dem med posten eller på en eller anden fasong. Det finder vi ud af. Det bliver skidt godt. Perfekt. Jamen, betyder det så, at vi faktisk har rundet, det er jo lidt svært at sige med en mand som dig, at vi har rundet karrieren af, fordi den er jo 80.000 km lang. Ja, men altså, vi har nævnt, at jeg er aktiv musiker og spiller guitar, det har jeg gjort altid, men der har været perioder, hvor jeg ikke spillede så meget, og der har jeg produceret rigtig meget, så det er nævnt, ikke? Jo. Så har jeg skrevet musik til alt muligt, så har jeg startet min egen karriere, og så har jeg sådan nogle små projekter også. Ja. Så har jeg været højskolelærer, det har ikke skidt med musik, og jeg har undervist i musik selvfølgelig, ikke? Så jeg har undervist nogle år også, ikke? Spillemand, producer, komponist, sangskriver. Ja, det er vist det. Og så har du fået et stykke papir, hvor der er mit CV er på. Det har. Det kan du. Kommer der et billede af ja, nu. Ja, det kan du tage med. Ja. Jamen, så er næste programpunkt, at vi skal prøve at kigge på noget gear, fordi du har taget nogle forskellige ting med. Mm. Jeg tænker ikke, det er sådan, at hele vognpakken, du har valgt, for den er sikkert stor. Men jeg må godt sige, at jeg ikke har til start med det, jeg ikke har taget med. Ja, det kan vi faktisk godt, fordi jeg har jo, når jeg spillede med Ivan, det der Neil Young-agtige, som jo er alle mulige andre numre, men Neil Young er mange af numrene. Ja. Der sidder vi ned, og det gjorde vi allerede for 25 år siden, og der var det ret usædvanligt. Folk synes, det var mærkeligt, vi sad ned. Nu gør alle det, og det er fint. Men Ivan, der synger, han spiller akustisk, og jeg spiller elektrisk. Og der spiller jeg på min Stratocaster fra 65, som jeg kan tage frem lidt senere. Og der har jeg to forstærkere, dem har jeg ikke med, for de tunge. Det er nemlig en gammel Fender Vibrolux fra 72, og en Fender Deluxe fra 62. Og de står oven på hinanden bagved. Og de kan spille sådan halvhøjt, men det er jo ikke nær så meget som din Marshall der. Nej. Men det er det, jeg bruger, når jeg skal spille med dem. Så har jeg, når jeg skal ud alene, eller med det her projekt, hvor jeg spiller i eget navn, der har jeg to små forstærkere med, som de er faktisk lavet i Kina. Tweed Tone hedder de, og det kan jo godt vække en vis skepsis, fordi vi ved jo godt, at kinesere kan være ret tjuskede. Ja. Men de er lavet fuldstændig efter gamle Gibson-forstærkere i 1932 og 54. De vejer ikke noget, fordi der er kun volumen og tonekontrol. Der er intet andet i, og de er ikke større sådan her. Og de er på den ene er på 10, og den anden er på 15 watt. Ja. Og jeg spiller altid stereo i øvrigt. Det gør jeg også med de to Fender-forstærkere. Så det er dem, jeg har med ud, når jeg... og de er designet, så de ligner sådan nogle forstærkere for dengang. Og de er skønne, og de passer virkelig godt til en Gibson. Fedt. Til når jeg skal spille bossa og den slags, ikke? Dem har jeg ikke med. Nej, men det så ikke. Kan vi gå i gang med det, jeg har med. Ja, men lad os kaste os over gearet. Du har fundet den første guitar frem. Ja. Det, fortæl. Jamen, gitaren her, den har jeg købt i 1972, da jeg var 20 år gammel. Boom. Remmen her har jeg selv lavet året før, for der havde jeg en sort Gibson Les Paul, som var alt for tung. Ja. Så jeg lavede sådan en med to remme, der er koblet sammen med nitter, og så har jeg lavet huller, hvor der står Kim Sagil på. Fedt. Skidesmart, ikke? Det er sådan en rigtig hippie noget, læderarbejde og en ordentlig fed og sådan noget. Ja. Perfekt. Men det der med en ordentlig fed, det stoppede jeg med dengang, fordi jeg blev paranoid, når jeg skulle ud og spille. Og sådan noget. Ja, det går ikke. Så jeg kan bedre lide et lille glas vin, hvis det endelig skal være. Ja.
Men ja, den har jeg så haft i siden 1972. Jeg har en Stratocaster herovre, som jeg købte i New York for 5.000 kroner i 1979. Den er fra 65. Den spillede jeg fra 79 og til for 10 år siden. Ja. Og der lå den her bare i en kasse, og jeg brugte den kun i studiet. Ja. Men for 10 år siden, da jeg begyndte at lave mine ting der, så brugte jeg den her, fordi det er sådan mere fusionsagtigt, og der passer den bedre. Ja. Med de her hummer. Det er jo en 345 TD. Det er ikke en 335. Nej. Og så har jeg fået sat Bixby på, så jeg kan... Dejlig guitar. Ja, det lyder lige præcis som sådan en skal lyde. Ja, og den er også smuk. Men den er jo ikke nok i sig selv. Man skal jo have forstærkere. Det var dem, jeg fortalte om før. Lige nok. Men her spiller vi over noget af dit gear, og det lyder også fint. Perfekt. Hovedsageligt, når jeg stiller det op, så har jeg som regel to guitarer, men her spiller vi kun mono. Men det er to pedalsystemer fra 80'erne, og det var fordi dengang, der var jeg hot, jeg var hip, så jeg fik, simpelthen det der smidt i hovedet som spons af Ibanez. Boom. Og de konkurrerede med Korg og med Yamaha, ja. Og Boss og ja. Alt sådan noget. Ikke? Men de var langt fremme, for de havde fundet på Tube Screameren. Og det, der gør det her system fedt, det er den der. Den her, den er rigtig fed, fordi Tube Screameren, som er der, den kører på rør, som Boom. Sidder derinde under. Og det gør den meget varm. Mm. Og den har jeg altid tændt, men med meget lidt drive på. Ja. Meget lidt drive og level, som, cirka som hvis jeg slukker den. Så det er ikke for at få power på, jeg har den tændt. Det er simpelthen, og tone, der har jeg valgt, at det skal være lidt mørkt, for det må godt have den varm, det må godt være jazzet i lyden. Ikke? Og så har jeg en digital delay, som jeg kører sådan noget kort delay på, og det kan vi lige vise ved at slukke og så spille. Og så tænde, så kan man høre. Slapback. Det er slapback, som man kalder det. Og det har jeg næsten altid på, fordi så skaber jeg ligesom min lille boble. Ja. Her er Kim med hans guitarlyd. Ja. Og så har jeg, når jeg nu kører med to line-out, altså til to forstærker, så har jeg sådan et fake stereo chorus, men med ret lidt effekt på. Ja. Altså det, man kan næsten ikke høre det. Nej. Men det giver lige en lidt bredere lyd, lidt mere fyldigere ja. Lyd. Men det er diskret, ligesom Tube Screamer, så ja. Det er diskret, jeg bruger det. Den her slapback, den kan jeg godt skrue lidt op for, hvis vi for eksempel spiller sådan noget halv country. Og så kan det være, at jeg skifter pick-up. Men det er kun, at jeg laver sådan nogle lidt corny 50'er country ting, og det gør vi med det der sandband, jeg spiller med. Så skal det jo lyde sådan der. Så det skal lyde sådan. Det er lige skabet. Så har jeg elsker jo Leslie, men det har jeg jo ikke. Jeg har givet jo ikke tage en Leslie-boks ud, og de pedaler, man kan købe, som har Leslie-lyd, de er alt for dyre. Okay. Så jeg bruger den her chorus, altså jeg kører speeden op, og width, altså det vil sige effekten, ret højt op, og så får jeg noget, der kunne minde om sådan noget. Chorus, som jo lyder lidt som Leslie. Ja. Det bruger jeg for det meste, når jeg laver, slet ikke når jeg spiller det, jeg lige har spillet, men sådan noget. Sådan noget plik-plok-gitar, ja. Som man kalder. Det står der i gamle dage. Jeg har spillet lidt i Big Bandet, Vincenten. Der stod der plik-plok-gitar, og det var sådan noget. Så det hed? Det er sådan noget, det kommer op fra James Brown. Han er jo en af mine favoritter. Elsker James Brown. Ja. Nå. Den bruger jeg tit. Så hvis jeg skal spille noget, der er lidt mere drømmende, så tænder jeg både for den korte, og så heroppe har jeg programmeret, sat den til sådan noget. Mm.
Så man får det der. Ja. Eller. Og det er en delay. Undskyld. Det er et langt delay. Ja, det er langt delay. Længere, ja. I hvert fald. Ja. Ja. Også være med volumenpedal herover kunne man lave sådan noget her. Sådan kan man også bruge det. Wow-pedalen har, det er både wow og øje, altså den, der er jo to frekvensområder, man kan bruge, ja. og så er det volumen. Ja. Og den er lækker, fordi den er lille. Ja. Og jeg synes, den lyder godt. I gamle dage, der spillede jeg på en, der hed Molly, der var på lysdioder. Ja, den kender jeg godt. Men de gik for hurtigt i stykker, ja. Efter min mening. De er også kæmpe store. Ja, de er også kæmpe store. Så er der den her, slukker jeg lige for de her forskellige delays, og så er der den her oktaver. Der kan man kun spille en tone ad gangen, jo, fordi hvis man tager en akkord, så går den helt i skud. Ja, det kan den ikke finde ikke track ud af. Det der. Og så er der bare sådan en, hvor jeg slukker, så jeg kan stemme med tuneren derovre. Ja, ja. Men ellers så kan jeg lige komme med et eksempel på, hvordan jeg bruger den her ved at spille noget af det, jeg har programmeret ind til. Ja. Når jeg er ude og holde foredrag, så spiller jeg sange fra mine plader. Og så har jeg lidt rytme på sådan noget her, og så lidt harmonier. Vi skruer lidt op for det her. Bruger jeg også til at øve mig på i mit studie, når jeg har tid, når der ikke er booket, så har jeg det her stillet op, og så kan jeg øve mig i at spille alt muligt med det her setup. Ja. Så er der nogle ekstra forvrænger, som jeg aldrig bruger, når jeg spiller bossa. De ligger her, og de kan spille meget højt, altså de kan forstærke lyden ret meget. Ja. De kan også forvrænge ret meget. Jeg bruger dem næsten ikke, men jeg kan da lige prøve at se, hvordan den lyder. Jeg kan ikke huske. Så er der sådan en her. Den er lidt voldsommere, tror jeg. Den er lidt vulgær, ja, der går men den kan bruges. Det kan den, absolut.
Vi skal måske lige bare for en god ordens skyld sige, at du, fordi det er umiddelbart ikke med på kameraet, men du har sådan en kæmpe stor loop station stående hernede, som du har de der forprogrammerede loops liggende i. Mm. Bare den fordi, hvis man undrer sig over, hvor musikken lige pludselig kom fra, så er det altså for den. Den har jeg stående herovre, og det er jo fordi, når jeg er ude og holde foredrag om Caminoen, så spiller jeg sange, som jeg har skrevet på Caminoen. Ja, og det er jo mest sådan bossa noget, ikke? Ja. Men jeg spiller også noget på akustisk guitar, som jeg kunne lige prøve at illustrere det. Ja. Så skal jeg lige slukke for lyden her. Bum, så kan jeg tage den her ud, og så kan jeg tage den her af. Ja, så kan jeg lige være ham, der holder her. Og så kan jeg tage den akustiske. Den her, ups, shit, det gør vi bagefter. Det fikser vi. Den her, den er fra, den har jeg fået nede i Woodstock, som er en guitarbutik i Aarhus, som importerer dem her. Blue Ridge hedder de. Og nu kan jeg ikke få den ud af den måde fast. Yes. Det er meget småt herinde, skulle jeg hilse. Ja, det er dejligt. Gør ikke spor. Historien bag det her mærke Blue Ridge, det er, at... Der er mange issues i dag. Det er ingen filmer der stadigvæk. Sådan der. Okay. Bum. Historien bag det her mærke her, det er, at der var på fyre fra Gibson og fra Martin, som var trætte af at arbejde med guitar, som kostede 3 gange så meget, som de burde koste, fordi man har så stort et reklamebudget. Den her historie, det som jeg husker den, det kan godt være, at tallene ikke er rigtige, og det kan også godt være, at det kun er på Gibson eller kun Martin, men det er nogle amerikanere, som har know-how, og som er irriteret over, at guitarer fra USA skal være så dyre, og de kobler det til, at reklamerne, altså marketingsbudgettet, er så stort, at guitarerne bliver skide dyre. Okay. Så de starter et firma sammen med, de får en banjo, en mand, der ejer en banjo fabrik, til at putte penge i deres projekt, som er at tage til Kina, det rigtige træ af det hele, og så få nogen til at lære nogen op til at lave guitarer. Og det er sådan en, jeg har her, og dem har jeg købt 3 af. Også en parlor og en lille en til Grækenland, hvor jeg har et lille hus sammen med min kone, som bare står dernede. Og altså, jeg havde let efter sådan en i den her størrelsesorden, den her type, i lang tid. Prøvede alle mulige forskellige til 30, 35, 40.000. Mm. Så endte jeg med at købe den her til 13. Og den er fuldstændig så god, hvis ikke bedre. Ja, så giver det jo ret god mening. Det er jo ret god mening, ja. Se her. Der skal vi lige have lidt guf på her. Det er sådan, jeg bruger den. Ja. Og så når jeg ikke spiller solo, så spiller jeg selv det her med. Ja. Og synger. Ja. Det er så fedt, når man dobler det. Ja. Den har en utrolig skøn lyd. Det er også den, jeg spiller på, når jeg er ude og spille med dansk og amerikansk musikklub. Ja. Og det er jo rent akustisk. Ja. Der har jeg ikke alt det her med. Nej. Så det er helt nede. Og det kan jeg meget godt lide, den dynamik som instrumentalist, at nogle gange, der spiller man på instrumenter, der er kun instrumenter, andre gange, der har man en masse udstyr med og leger noget mere. Og det er alt efter, hvilken musik det er, det handler om. Lige præcis. Og vi skal måske igen lige sige, at du faktisk kører din akustiske guitar igennem hele bordet. Jeg kører igennem hele svinderiet. Og direkte ind i her. Så den lyd, I hører derude, er ikke fra rummet herinde, men fra altså optaget med den pickup, der jo så må sidde i. Når jeg så indspiller i studiet, så har vi nogle fede mikrofoner, rigtige mikrofoner. Ja. Men når jeg er ude live,
Forskellen på en rigtig opmærkning, og at jeg kører igennem bordet her, den er så lille, okay. Synes jeg. Ja. Jeg har sådan en pickup, der sidder her, som jeg ikke engang kan huske, hvad hedder, og så sådan en lille volumekontrol, der sidder her med sådan en rund en, man kan dreje på. Okay, smart. Ja, det er rigtig, rigtig smart. Men så, ja, forskellen, altså, det lyder lidt bedre, hvis man mic'er ordentligt op. Ja. Men så snart der er trommer og bas ja, så med, du, så kan du godt så give ja, op, fordi kan du kan ikke få niveau på. Nej. Så ja. Man kan ikke mic'e det op ude på et spillested. Altså, det er, der er jo nogen, der kører med det. Jeg har for lidt tålmodighed til ja, det. Det her, det er nemmere. Det er nemmere at styre. Ja. Og jeg kan, så kan jeg samtidig også få effekter på. Altså echo, ja, og ja. Jeg kan bruge wow-pedalen, hvis jeg vil det. Og octaveren ja. Og så videre. Altså. Så ja. Cool. Ja. Ja. Så har jeg så en Stratocaster derovre. Yes, og den er vi nødt til lige at se, fordi ja. Den er rimelig lækker. Ja, den er fra 65. Og den har sådan en pussy historie, fordi omme bagved, der står der det rigtige tal her, L og 5 cifre, som gør, at den skal være fra 65. Ja. Men når man tager gribbrættet af og kigger indenunder her, så er der nogen, der har slippet datoen af. Nå. Så muligvis er det et andet gribbræt, og ikke det, der hørte til guitaren fra ja. Starten. Ja. Så har jeg haft den over nettet bedømt af sådan en ekspert nede fra Hannover, hvor der er sådan en guitarekspert, og han siger, at måske er der sådan nogle guitarer, der bliver lavet 1000 af som eksperiment, ja. Hvor man gav dem nogle andre laktyper, for det er ikke cellulose. Det kan jeg også se her, den måde, den skræller af på. Nej, det er... Og hvis det er sådan en, så er den rigtig mange penge værd, men det er jeg ligeglad med, fordi jeg går aldrig af med den. Nej. Aldrig. Den har spillet på... Alt Kasper Winding, Sannes, Nannas, Helmis, alle de der plader, ja, der er den her, der spiller. Ja. Den gider vi ikke spille på i dag, fordi vi har de andre ting. Okay. Så skal vi til at skifte igen. Ja, det er fint. Men, jeg synes i hvert fald lige, vi skal se den. Den købte jeg i New York i Macy's. Det er sådan en stor, jeg ved ikke, om den stadigvæk eksisterer. Jeg tror, den eksisterer i 42nd Street. Stor guitarforretning, musikforretning. Ja. Den gav jeg 5.000 for. Og jeg er blevet tilbudt det... 20-dobbelte ja. For den. Men det er ligegyldigt, for den bliver aldrig, den kommer nej, aldrig til den selv. Står rigtig fint inde ja. I dig. Og så har jeg en helvedes masse akustiske guitar, helt fra nogen, der er fra 1890'erne, ja. Og op til ja, den her, som er rimelig ny. Den er 5-6 år gammel. Ikke? Ja. Så ja. Det er jo en utrolig flot guitar. Den er, og så kan man jo se, at det er en banjomand, der har... Altså, ja, lige, ornamentikken ja. Er jo sådan lidt over i banjoverden. Ja, lige præcis. Altså, den har fået, altså, jeg synes jo personligt, den har fået lige lovlig meget gas. Med det, den her. Altså, det er grænser til porno, ikke? Det er så ikke. Jeg ved ikke, om jeg bliver liderlig af at spille på den, men med det er nogle andre, der gør. Jeg synes, den lyder skide godt. Jamen, det gør den også. Det er fed guitar, det er det. Og lavet efter alle de rigtige principper, ja. Med fine stemmemekanismer og lækker lyd akustisk, og ja. Nem at arbejde med igennem pedaler ja. Og sådan noget. Så. Ja. Ja, fedt. Jeg synes også lige, fordi der gemmer sig jo faktisk endnu nå, en ja. Guitar, og den, fordi det er sådan en, en, som jo ikke har været med i det her show nogensinde før, og det har den der faktisk, altså akustisk guitar, jo har jo faktisk aldrig været med, så det her er den første, vi har set, men du har også en, ja. En mere, der gemmer sig. Den er sjov, fordi den er fra, den købte jeg, da jeg var 21 år i 1973. Boom. Og det, jeg havde i radioen, eller i fjernsynet, vi i København, der kunne vi se svensk fjernsyn dengang. Ja. Der så jeg en fantastisk guitarist, der hed Rune Gustafsson, som har spillet med Jan Johansson og alle mulige. Og han er sådan jazz, men også lidt over i bossa og sådan noget. Og han sad og spillede på sådan en, og så gik jeg ned til den lokale guitarpusher på Gamle Kongevej og sagde, at jeg havde set den der. Den, han havde lagt mat, han havde også set den. Nå. Så tog han 10 hjem. Ja. Og så fik jeg lov at vælge imellem dem, og jeg var den første kunde, og jeg valgte den her. Thank you.
og så videre, så videre. Det er ting, jeg bruger til bossa. Ja, primært. Helt sikkert. Og for dem, der er lidt ældre, jeg spillede med Aske Benson, som ham, der spiller fløjte og guitar i Bamse og Kylling. Men før han gjorde det, der spillede han i et orkester, der hed Bukiyama, sammen med mig og Mikkel Nordsø og Kasper Bending. Og da han holdt op med det, der lavede han en plade, der hed Badminton, som for fusionsmusikere er sådan en af de... Det er den hellige grad, ikke? Al akustisk guitar på den er spillet på den her, for jeg lånte ham min guitar. Er det rigtigt? Ja. Ej, hvor fedt. Så det er en sjov historie. Ja, det er fedt. Smuk, smuk guitar. Det må man sige, det er. Og den er fuldstændig intakt. Der er kommet lidt. Der er kommet nogle små ting, men ellers har jeg passet rigtig godt på den. Ja, den ser jo nærmest ny ud. Ja, men den er altså fra 1973. Ja. Den er velvalgt. Der passer godt på den. Ja, den står altid fremme hjemme hos mig selv. Ja, det er jo. Fordi den er også god at øve sig på, fordi man skal altså arbejde med. Ja, det skal man. Det kommer ikke af sig selv på sådan en der. Og så videre, så videre. Det er den rigtig god til. Ja. Jeg tror jo, det er en af de primære grunde til, at jeg ikke spiller akustisk guitar. Det er ganske enkelt for hårdt arbejde. Ja. Jeg kan ikke. For fanden skal man også udsætte sig selv for det? Jamen, det er jo det er jo en vanesag. Ja, det er det helt sikkert. Perfekt. Jamen, så har vi måske været rundt i gear. Jeg har været rundt. Det tror jeg. Vi har i hvert fald været forbi guitarerne. Vi har forbi pedalboards og kameraer, der faldt ned. Og der var meget... Det fik vi meget sjovt ud af den sommer. Det var hyggeligt. Enormt hyggeligt at komme og besøge dig. Ja. Men altså, vi er jo ikke helt færdige endnu. Nej. Vi kan selvfølgelig lige slutte af med at sige, nej, det har vi faktisk sagt, at du har snakket om din forstærker, og det er her bassmand derom i dag. Ja, det er også en fed forstærker. Det er en fed forstærker. Ja. Men det betyder, at vi skal lige prøve at runde den her pind, som der hedder Jam. Ja. Som jo går ud på, at, at jeg spørger dig, hvad er det, du spiller på din guitar, hvor du tænker, det er Kim Teggel, du hører nu. Oh. Og jeg ved godt, det er sådan en lidt vanskelig pind også at forklare, i virkeligheden, og den hedder også noget åndssvagt, og det hele er. Ja, ja, ja. Men kan du, hvis du nu tog en guitar, kunne så spille et eller andet, som du tænker, det er mig, du hører nu. Altså, jamen, sådan noget... Ja, sådan en fusion, altså fusion af blues og bossa og funk. Altså i gamle dage fik jeg at vide, at når vi i Bukiyama spillede funk, så skulle jeg spille de rytmiske ting. Og fordi det havde jeg en eller anden flair for. Ja. Men det har jeg jo ikke gjort i flere årtier, så jeg ved slet ikke, om jeg kan det mere. Men altså, jeg vil sige, det guitar, jeg spiller på mine plader, det er jo det, som jeg står for. Og det er jo sådan noget... det er jo blueset, småjazzet, uden dog at være jazz. Sådan. Jamen, jeg er sådan lidt phony på det hele. Altså, jeg er hverken blues, eller rock, eller fusion, eller jazzgitarist. Jeg er sådan lidt af det hele. Det er en sammenkogt ret. Ja, det vil jeg sige. Det vil jeg sige. Og det er min musik også. Det er også sådan lidt forskelligt, fordi noget af det er sådan lidt bluesy, for at sige meget bluesy, og noget af det er meget bosset, bossa-agtigt. Ja. Ja. Så det er svært at sige noget, jamen, det er, om jeg det er har en profil, eller... Ja, eller, men det er også sådan et lidt mærkeligt, mystisk. Jamen altså, for eksempel, der er nogle guitarer, altså man kan, for eksempel Aske Jacobi, som er skidegod, ikke? Jeg synes, man kan høre, når det er ham. Ja. Og du kan tydeligt høre, når det er Mikkel Nordsø. Ja. Det er jo sådan nogle fra København, som jeg kender, ikke? Du kan også tydeligt høre, når det er Per Frost fra Knax. Ja. Og du kan også tydeligt høre, hvis det er Per Møller. Ja. Som spillede i Rockforbundet. Han var med ud som sådan en lille solist, fik han en lille sang eller to, fik han på det der Anne Sander og Lis. Okay. Og han spiller på en Linnets plader fra 80'erne. Okay. Og han spiller noget rigtig fint guitar. Han og jeg, vi skal øve til at lave en duo sammen, hvor vi skal ud og spille akustisk sammen. Ja, fedt. Ja, ja. Men
dem kan man tydeligt høre. Og altså, jeg tror faktisk, det vil være bedre at spørge nogle andre. Ja. End en selv. Er du ikke, end en selv. Det er du ikke den første, der har sagt. Nej, okay. Måske, du er måske den første på kamera, der har sagt det. Ja. Nej, det er jeg faktisk ikke engang set på. Nej, det var simpelthen. Men det er der selvfølgelig en pointe i, fordi det, er jo, det kan jo være svært at definere det kan det. Sig selv, og hvad er det lige, og så ja. Men altså sådan noget rock, der er over i fusionsafdelingen, altså sådan noget American, hvor der er lidt flere harmonier i, man kan lege med, man kan spille over, det kan jeg godt lide. Ja. Jeff Beck for eksempel, ikke? Ja. Altså nu kan jeg overhovedet ikke, jeg når ham ikke til sokkerholderen. Det er der jo så ingen, der gør. Nej, det er der ingen, der gør. Men læg mærke til, hvad han spiller over, fordi det er jo nogle gange over noget sådan rimelig, altså det er udvidet ja, det er det. Ja. Harmonier ja. Over et eller andet, ikke? Altså det kan jeg også meget godt lide. Jeg tror, jeg er barn af den samme tid som ham egentlig, altså med at starte med at spille blues og så kommer latin ind over Carlos Santana. Totalt fed, synes jeg. Ikke? Min søn for eksempel, han hører kun third album, okay. hvor Carlos Santana har Neil Sean med. Ja. Det er en signaturplade for mig. Det er jo sådan noget, jeg er inspireret af. Ja. Hvis du hører gamle Bukiyamas, der har vi jo nummer, hvor jeg spiller solo, hvor på den der røde Gibson, og det er totalt Santana, jeg er inspireret af, for ikke at sige efterligner. Ikke? Ja. Ellers tror jeg ikke, jeg har efterligne nogen distilleret, bortset fra alle de blueslicks, man kan. Altså, der er sådan en masse blueslicks, som de fleste kan, men man placerer dem forskellige steder i sit spil, og man tager dem til sig og gør dem til sine egne, og blander dem med noget, og så lige pludselig, så er det ikke ham, man har lært dem af, så er det ens egne. Ja. Man kan godt tage de der meget simple ting og gøre til noget, det der bliver man. Personligt. Lige præcis. Og det er, sådan, det er også det, jeg vil sige, og derfor synes jeg også, spørgsmålet er ret godt, ikke? Fordi at det er jo det, det handler om som musiker. det mener jeg, det er et godt spørgsmål, fordi det handler om, det er, hvordan kan du være en god Kim Sagil? Det er det, jeg skal spørge mig selv om, og hvordan kan jeg være en god Martin Kleyer, der spiller på guitar, eller en god vært? Ikke? Det skal man spørge sig selv om. Det, man laver, det skal man jo forfine med årene og blive bedre og bedre til. Så. Det må være svaret. og det synes jeg faktisk var et almindeligt godt svar. Det er godt. Og jeg synes, at vi skal, lukke på det her fantastiske svar. Ja. Og sige, at det var det for denne gang. Tusind tak, fordi jeg måtte være med. Ja. Det er skide sjovt at lave. Der er sådan en nærmest tradition, der hedder Kip. Ja. Tak, fordi du gad at komme. Ja, selv tak, Martin. Det var super fedt. Tak for kaffe og ostemad. Jamen, skulle du være en anden gang, så vi kommer forbi. Hvis jeg lige går forbi, Det var i hvert fald super fedt at høre og se og pille lidt ved alle de her gamle fede ting. Og det her, må jeg have lov at sige, old school pedalbord. Det er det. Total old school. Ja, det er super fedt. Jeg har aldrig set de der Ibanez ting der. Men det funker? Det gør det. Altså inden da, der havde jeg jo en masse forskellige pedaler. Ja. Og der var bare altid ballade. Ja. De ville ikke. Nej. Så fik jeg dem her foræret, ikke? Ja. Det er de samme. Ja. De samme pedaler cirka. Ja, bare dem har jeg haft siden 85. Ja. Jeg har haft dem i 35 år. Ja. De dur. Ja, det er fantastisk. De dur hver gang. Det er fedt. Tak fordi jeg var med. Selv tak. Og tak til jer, der har kigget med derude. Jeg håber selvfølgelig også, I synes, at det har været fedt. Husk lige, at der er en lille konkurrence, jo, hvor man kan vinde et af de der... Nej, man kan vinde to af de der... album, så man må helt selv bestemme, hvad det skal være for nogen, når de bliver signeret, og alt er godt. Og selvfølgelig vil jeg blive glad, hvis man har lyst til at subscribe og like og skrive kommentarer. Det skal man gøre, hvis man vil vinde i hvert fald. Og måske se nogle af de andre videoer på kanalen, osv. Så yes, tak for denne gang. Hej.